Hej alle søde dejlige mennesker der lytter med. Jeg vil i dag vise jer hvordan man ud fra en reaktionsformel som jeg har her finder de stoichiometriske koefficienter. Og det er så de tegn der står foran, så man afstemmer reaktionen rigtigt. Første trin det er at vi deler ledene op i forskellige tal, så vi sætter x1 foran første led. Det kan man se her. Og så x2 foran andet led her, og så videre. Og i den her formel der har vi altså 5 led i alt. Det næste vi gør, det er at vi skal finde ud af hvor mange atomer der er af hver grundstof. Og så først tager vi alle p'erne. Og der, som I kan se her, så er der 2 p'er i første led. Derfor skriver vi 2 gange x1. Så næste led der er der 4. Og derfor skriver vi så 4 gange x2. Og så er der 0 i næste led, så derfor skriver vi 0, og så videre. Det er det samme jeg har gjort i de andre led med h, i og o. For eksempel kan I se her, at i tredje led, der er der 2 h'er. Og det er der også heroppe. Så det passer. Det næste vi så gør, det er at vi trækker produkterne fra reaktanterne. Altså vi trækker det der står på højre side af lighedstegnet fra det der står på venstre side. Det kan I så se her. Og da der er lige meget på hver side, vil det give 0 hver gang. Så indsætter vi en hjælpelinje for heroppe uden hjælpelinjen, der er der rigtig mange løsninger på hvordan man skal lave den. Men hvis vi indsætter en hjælpelinje, så får man kun én løsning. Og den hjælpelinje, den sætter vi så til 1. At den skal give 1. Og det gør vi ved at vi har ændret den her til 3 i stedet for 2. Derfor giver den 1 i stedet for 0. Det næste vi gør, det er at vi definerer E, eller man kan også kalde den K eller A, eller hvad man har lyst til. Det gør vi ved at sige E kolon er lige med, og så lave sådan en matrix. Det gør man ved, nu kan I så ikke se det, men hvis man trykker under hjælpeprogrammer, så er der sådan en lille boks. Den trækker man så ind i programmet, og så trykker man 5 rækker og 5 kolonner. Det er det vi skal bruge i det her eksempel. Så er der en masse tomme felter man skal udfylde. Og dem skal man så udfylde med de tal der står ovenover. I kan se her står der 3 og 2 og 4, 0 og 0. Hernede står der også 3, 2, 4, 0 og 0. Så alle de tal der står her, det er faktisk de samme tal der står her. Og trykker man enter for at definere den. Det næste vi gør, det er at vi sætter e i minus første. Så trykker vi enter, og så får vi en masse tal. De tal der står i første række, det er så de stoichiometriske koefficienter. Men da nogle af dem er brøker, så går de jo ikke op. Derfor hernede, så ganger vi e i minus første med, nu starter vi i gang med e. Så er der stadig nogle brøker. Og skal vi se, den højeste brøk der er, det er 13 tiendedele. Altså den højeste nævner. Så derfor ganger vi med 10. Og så får vi kun hele tal. Og her har vi så de stoichiometriske koefficienter. Det er så det samme man kan gøre med alle andre reaktionsformler. Så skal man bare, ud fra hvor mange grundstoffer der er, så skal man bare have et andet antal, en større eller en mindre matrix. Tak for det.